Andreas, jeg går her på teknisk skole i Skive. Det er super fedt og alt muligt, altså. Vi hygger os rigtig meget. Så jeg har lært super meget at gå herude. For eksempel i pauserne og sådan noget, der har vi et sløjtlokale, hvor man kan gå ind og svømme i og alt sådan noget. Det er mega fedt, mand. Det er super lækkert. Og så kører vi også hele tiden rundt på scooter. Vi turer med scooterne hele tiden. Pauserne, frikvartererne. Det eneste problem er bare, at politiet altid kommer. Det er røvsygt. Ja. Jeg har også set, at det er venner, der er alder, man har lært mig sådan her. Det siger, at når man går sådan her, så når politiet kommer, så siger det iu. Og de skraber sådan her, så siger det. Det er fucking fedt. Det er tit, at alle er derude. Puha, det var godt nok en dårlig drøm. Nå, jeg må hellere prøve at falde i søvn igen. Hej, mit navn er Carl. Jeg går her på Skive Gymnasium. Vi har det så hyggeligt herovre, og det er jo fantastisk. Altså også i timerne, når vi for eksempel har fysik i bil, så leger vi med nogle gasbrænder og sådan noget. Og så gør det bare så nemmere at riste sine cigaretter til timerne, hvor vi sidder rundt om lejrbål og sådan noget. Det er så hyggeligt at gå herovre. Ja, det var vist alt det, jeg tænkte mig at sige for i dag. Tak herfra, Carl Emil. Puha, nej, det var en endnu værre drøm. Nu går jeg ind til min mor og sover. Mor, må jeg sove med dig? Selvfølgelig. Det er så hyggeligt at sove sammen med dig. Hey, hjärta gick peng, hjärta man. Hjärta gick kvinna, hjärta man. Hjärta gick peng, hjärta man. Hjärta gick kvinna, hjärta man. Hey, hjärta gick peng, hjärta man. Hjärta gick kvinna, hjärta man. Jeg ved det. Jeg skal gå på Skive Handelsskole. Hej. Jeg hedder Alex, og nu går jeg på Skive Handelsskolen. Vi er i gang med at lave det her filmuge, og det er pissefedt. Som I kan se, Land Productions står for Lav, Alex, Mads og Mikkel. Og vi er steget med 9.150% over den sidste uge. Det er ufatteligt tal, og eftersom vi alle sammen har investeret 10.000, så har jeg kun én ting at sige. Men fuck tæller mønter. De kommer alle sammen hen fra det skøre hus. Og der skal I for øvrigt ind.